Så, nu. Jeg tager det. Okay, jeg siger Nå! Ja, okay. Det gider jeg ikke. Det går bare. Mit hjerte er blevet. Nej, det bliver mit. Jeg skulle blive det selv. Nej. Ej, vi skal have blomster, der så på. Ej, jeg er nok ikke lige fjeset med dit lille svin. Fuck, du er dum. Okay. Vi skal have nogle snif nu. Yeah. I en eller anden farve. I fjeset dig selv. Nej, ikke om for mig, jeg hader dig. Ej, hvor er det min navle. Okay, hvad skal man tage? Du er noget. En stjerne? La. Jeg må se de der Ja, fødder det i skal det baggrunden. stjerne. Prøv lige at se de fine fødder i baggrunden. Au, min navle. Ej, prøv lige at se her. Ej, hvor er du grim. Oh my god, Amanda. Så tager vi No den brain at all. Nej, jeg må ikke se mit øjne. Ej, prøv at sidde helt stille alle sammen, så laver vi øjne på os alle sammen. Jeg gider ikke dem der. Kom tilbage. Lige dem der. Ej, nu passer min ikke. Vi tager lige forfra. Yes. Det er helt stille. Wow. I'm being Okay, så